Jeg hedder Fatima, jeg er 21 år, og jeg er studerende på Aarhus Universitet i København, hvor jeg studerer uddannelsesvidenskab på andet år. En typisk morgen for mig begynder med, at jeg laver kaffe og tænder for min bærbar og min tv og ser nyheder og går ind på typiskpolitikken.dk for at læse nyheder. Det er en vane, jeg har. Det har jeg haft efterhånden fra gymnasiet i 5 år. Jeg bruger min telefon til at sende sms'er, ringe rundt til folk, men typisk også at læse nyheder igen. Dagbladerne er jo også kommet på mobiltelefonerne, de der små apps, hvor man kan downloade dem. Jeg læser aviser, når jeg er ude på café eksempelvis, og når jeg bare gerne vil koble af og bare nyde min kop kaffe, så er det der, jeg læser avis. Jeg tror, jeg købte en avis 2 gange i løbet af mit liv. Jeg køber ikke rigtig aviser. Jeg synes ikke, jeg har brug for aviser. Min vigtigste nyhedskilde er Facebook. Det er nemlig fordi, at det er forskellige mennesker, der samles et bestemt sted og diskuterer et bestemt emne. Og også fordi, at man så kan gå ind og undersøge vedkommendes baggrund. Fordi at min rutine typisk starter med Facebook, og så udvikler den sig derfra, så kan jeg gå ind og sige, at det er det, jeg læser. Det svinger rigtig meget. Det kommer an på, hvad folk poster, hvad jeg lige pludselig har lyst til at læse i løbet af dagen. Dagbladerne har jo også bevæget sig og flyttet sig til Facebook, så jeg synes ikke, jeg går glip af noget alligevel. Hvis jeg skulle betale for noget indhold i medierne, så skulle det bestemt være noget ekstraordinært, fordi jeg er studerende. Jeg stoler ikke på nogen medier. Altså, medierne er så magtfulde og til tider så manipulerende, at man nærmest man har ikke lyst til at stole på dem. Nyhederne skal ikke være underholdende. Nej, det skal de selvfølgelig ikke. Nyhederne skal være neutrale, objektive. Det er i hvert fald de gode nyheder.